Der er et yndigt land med masser af søer, hav, roklubber og mange engagerede roere. Men vi kan blive endnu flere. Vi er en nation af sportstosser, der rigtig gerne vil dyrke sport ude i det fri. Så hvorfor ikke rosport? I en roklub er der masser af plads til tykke og tynde, unge og gamle, dem med langt hår, kort hår og dem, der slet ikke har noget hår. En roklub er et fristed, hvor mennesker mødes, dyrker sporten og nyder fællesskabet, og sådan skal det også være i fremtiden. Men hvordan kan vi få endnu flere danskere ind i vores fællesskab, og hvordan undgår vi, at nogen falder helt ud? Fremtidens roklub bygger i høj grad på dem her. Ja, de larmer, ja, de skal hjælpes, og ja, de giver liv i klubben. De unge kan formes, udvikles, og talenterne vil kæmpe for guld til Danmark og vil blomstre. Andre vil få en sund sport for hele livet. Alle vil de bringe vores fællesskab videre til nye generationer. De unge er fremtiden for vores roklubber. I fremtidens roklub er vi åbne over for at vende tingene på hovedet. Vi ror både i de tynde, de tykke, de terrængående og de nemme. Vi teamer gerne op med andre klubber. Vi har aktiviteter døgnet rundt, året rundt. Vi bruger nye medier til at organisere roturene, også på vandet, hvor de bruges til træningslok, og træningen er sat i struktur efter alder. Vi bruger pæren, slukker for lyset, når vi ikke har brug for det. Vi sparer på vandet, for fremtidens roklub er miljøbevidst. I fremtidens roklub er der plads til dig og mig, til optimisme, begejstring og lyst til at tænke nyt. Der er masser af kræfter i dansk roning til at skabe fremtidens roklub. Vil du være med? Sammen kan vi nå længere.